gjorde jeg godt. En trøje, der stod for Sommerland. En, der passede dig, en lysrød eller lilla. Og så skulle Markus have en blå eller en grøn, ikke også? Yep. Jamen, jeg tror ikke, hvis man får noget, så er jeg gerne tænkt, at det koster nogle af tingene. Det er gratis. Det er gratis. Derfor har det kostet en del penge for at komme ind derude. Men ved du hvad, det finder vi ud af. Det er godt. Okay. 1, 2, 3. Men vil du hurtigt ud af det? Ja, lige om lidt. Så skal vi have en af jer, så skal der jo en af dem med. Den til vil jeg kan. Ja, ja. Nej, nu stopper I jo far, selv farten. Thank you.
Kommer op. Ikke den der, så skal du gå hen til en af de tomme værne. Ja. Hoppe, hoppe, hoppe. Åh, det ser farligt ud. Bare lad ham falde. Det går ikke nu. Det går ikke nu. Skal du ikke hoppe sammen med mig? Vil du komme? Hop, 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 hop. Jeg synes faktisk, det er skide skægt. Thank you.
prøve lige at flytte din arm. Kan du se, der kommer bedstefar Katrine? Kan du se dem? Kom så Katrine, kom så bedstefar. Se Katrine, hun er også ved at ro. Se, der kommer de. Hej. Hvad? Var det farligt, Katrine?
prøv at se, Katrine er bedstefar. Nej, så glemmer vi dem jo.